Godmorgen. Det er så den fjerde video i dag. Der er YouTube-penge på vej. Jeg har lige tjekket min e-mail. Der er besked fra Google, at min YouTube-penge er blevet overført. Så med klokken er altså kun 9:15 nu. Det er altså nærmest her, jeg plejer at stå op. Så jeg kan lige tjekke det der AdSense, der også står 0 kroner der. Så der er kommet en e-mail, de har overført, så der skulle være nogle, jeg ville plejer lige at tage 24 timer, så i morgen tjekker lige det AdSense, der står balance 0 kroner, DDK 0 kroner. Så står der last payments, det er lidt under 3.000. Et par 100 kroner under 3.000, så min YouTube-penge er altså stadig meget. I forhold til, at jeg nærmest kun fik 1.000 kroner om måneden. Men mit antal visninger er også nærmest det samme, jeg havde. Jeg fik nærmest kun 1.000 kroner om måneden for ca. 100.000 visninger. Nu får jeg det dobbelte med mine visninger afsted en lille smule. Til lidt over 120.000 visninger om måneden, eller 125.000 lidt over, men det er altså ikke særlig meget. Så jeg skal ikke begynde at få storhedsvanvid, fordi mine visninger er stedet fra 90.000 til 124.000. Men der er en stigning på 20%, der er der, men der er jo ingenting i forhold til andre YouTuber, altså hvis man skal lave det her YouTube. Og skal være sådan en engelsk YouTuber, skal man jo have nærmest 10.000 visninger på hver video, eller 100.000. Det er jo kun de helt store, der har, som får flere 100.000 visninger på nærmest hvad som helst de uploader. Men det kunne jeg også få en gang, når jeg kom ud og rejse og sådan noget. Og lave video på engelsk, så jeg skal jo bare fortsætte med at lave det, som jeg har lyst til. Altså sådan nogle videoer, jeg går over min lejlighed her, når jeg laver, får nok ikke en million visninger. Men det er så onsdag den 24. nu, og der kommer faktisk YouTube-penge i morgen. Selvom det er et par 100 kroner under 3.000, så det er ikke helt nok til at dække den der boligstøtregning, men det er det allermeste af det. Men jeg skal også bruge et par 100 kroner af de der YouTube-penge til noget andet. Så jeg skal også handle lidt og sådan noget. Man skal faktisk ikke have så meget, fordi jeg købte jo mange ting. Jeg købte, nu er det så fjerde gang, jeg går over og tænder lyset nu. Jeg købte jo for 2.500. Jeg var Lidl jo 7 gange jo i en dag, så 2 gange. Jeg var Lidl 9 gange der på to dage. I starten af november her, var jeg lige 7 gange på en dag og slæbe ting hjemme jo. Og så min førtidspension kommer på tirsdag, det er så onsdag i dag, men der er så stadig lang tid til tirsdag morgen. Og jeg tror måske allerede i morgen, så vil jeg skal også på min netbank, ja, når jeg tjekker min YouTube-penge i morgen er kommet, jamen så kan jeg jo lige tjekke, om jeg kan se alle betalinger for november. Nej, for december. Jeg har jo ikke restskat december, og jeg har heller ikke elregning, så jeg har en lille smule ekstra til december, men jeg har altså også nærmest 10.000 kroner, jeg skal betale. Jeg har jo de online-låner alt muligt for over 6.500. Også mere det, i underkanten af 7.000 må det være, fordi min bare afdrag til mit kassekredit, der er jo nærmest 3.000 kroner, lidt over 3.000, og det der. To online-lån, der er så også 3.000-6.000 alene, og så 500 til et frivilligt forlig. Ej, det er ikke 6.500, så har jeg 3, det er jo så nærmest 7.000, jeg skal betale. Og så kommer boligstøt også, så det er over 10.000 kroner. Og så har jeg også skruet mig ud i en Anders Sand-bestilling på 1.000 kroner. Han mangler lige at svare mig, jeg har 100 kroner til gode. Fordi en af de 100 kroner, en af de porto, det var noget porto, og det kan jeg få lov til at købe. Så jeg kan muligvis købe for 5 kilo andre sandblade for 100 kroner. Der har jeg siddet og lavet min dobbelt dubletliste og sådan noget. Min dobbelt dubletliste er blade, jeg godt kunne tænke mig at have mange af for sjov skyld. Og så har jeg min mangelliste på min egen samling her.
Det er det, jeg sidder og laver her. Anders har en mange liste for 2003 og 4, 5 og 6. Jeg kan tage sådan lidt af, jeg kan tage lidt af hver. Det er nok bedre, at jeg køber nogen, jeg mangler, end at bestille nogen. Som jeg vil have mange af, men det tror jeg også bare for sjov skyld, fordi det hele går jeg ud på med min Anders Sand, og jeg skal have lidt sjov ud af det og hygge mig med det. Nej, jeg prøver at se, om jeg kan få 37-40 Anders Sand-blade af et eller andet tilfældig fra 70'erne eller 80'erne. Om man lige kan samle 40, så er jeg jo den eneste Danmarksfolk, der har 30 Anders Sand-blad eller 1976 og samlet over. Det tror jeg ikke engang en bladforhandler har. De har ikke 20-1 og samme, altså fra 70'erne. Så det er jo lidt tænkt for sjov skyld, så jeg kunne gøre det. Fordi nogen, jeg har et Anders Sand-blad, har 5 af. Dem har han en mere. Så kan jeg få 6, om der er noget sjovt på det, det ved jeg ikke. Men jeg har også lavet en video dag, der hedder noget med min plan for resten af 2021. Det er jo stort set at bare så betalt min regninger, så fordi jeg har ikke så store planer mere. Altså får jeg betalt her onsdag den 1. skal jeg så betale alt det der min boligstøtte. Det kan jeg så nu, fordi YouTube-penge kommer der. Jeg skal bare selvfølgelig ikke bruge dem. Jeg har godt brugt på 100 kroner. Og så skal der gemmes 2.000 kroner af de YouTube-penge mindst, skal på min husholdningskonto. Og så skal jeg overføre nogle af mine førtidspensionspenge, skal overføres oven i det, før der er dækning. Så det skal jeg gøre, og på tirsdag skal der lige overføres nogle penge oven i det, så jeg har dækning på den. Der skal overføres en 1.000 kroner. Og så har jeg faktisk, så betaler jeg det hele december, der 1. december. Og så har tegneseriemanden, han skal have 1.000 kroner også. Så kan jeg jo regne ud, så har jeg jo nok ikke, hvis jeg havde 3.500 tilbage. Og jeg skal tage 2.000 af dem, så har jeg måske 1.500 kroner tilbage. Til hele december, så det er altså ikke særlig godt, noget som helst. Så men det må bare være sådan, som jeg mangler der i hvert fald ikke ris og ravioli og tomat. Jeg har en masse mad her og kød i fryseren. Og saftevand, så jeg behøver ikke at købe så meget af hårdskruebrød og alt muligt. Så jeg har jo mad, så også derfor jeg tog at gøre det, bestille de der Anders Sand-blade. Nej, jeg lever bare hvad jeg har nu i min fryser. Jeg har rugbrød til resten af året her. Skal have spist det. Der ligger nærmest 10 pakker rugbrød hernede her, som er bare ligger der halvt år. Der er 8 pakker rugbrød, 9 pakker rugbrød. 10 pakker rugbrød ligger der her. Og pålæg til resten af året. Vi skal have spist noget af det her. Der ligger dernede noget, min gamle mor har købt i løbet af hele sidste år. Og det er jo ikke sådan en dybfryser, kummefryser. Kan jeg så ikke ligge flere år. Sammen med at det her billige kød, skal jeg så også spise det. Så har jeg taget en svinekotelet op i dag, så må jeg tage en op til i morgen. Men jeg venter lige at tage den op til i morgen aften, eller i aften, når jeg har begyndt at lave den der, tager lige en ny en op. Så tag en hakkebøf op, lav bare lige en klat ris, og så det der. Jeg ved ikke om den ketchup er åben, sådan er det, så gør vi bare det. Og tag et par oliven oven på risen eller andet. Men jeg skulle indtale at have fat i noget pastaskruer. Nej, noget salatblanding, så jeg kunne lave pastaskruer. Jeg har 4 tomater og en agurk. Og det kan faktisk lave sådan en kæmpe koger, en helt pose pastaskruer. Yes. Prøver at koge en helt pose næste gang, så, men nu altså, jeg har lavet 4 videoer nu, og klokken kun 20.09. Jeg gider ikke mere nu, nu vil jeg have en pause. Tag en pose pastaskruer, en hel pose til 4 gange.
prøver at lave, altså putter en portion pasta op på en tallerken, og så har jeg de der tre. Jeg har de her tre bærer her. Der er to der, jeg ved ikke hvor den tredje er henne nu. Den ligger så herop, fordi der var ikke plads åbenbart. Det kigger vi lige på.